Hej alle sammen. I dag er jeg ved Vejlev, og jeg er kommet lidt tidligt herned i forhold til at fiske om aftenen, og jeg mangler lige en flue. Så derfor så binder vi lige en MB-diskflue, som er den, jeg skal have på forfanget lige her om lidt. Den binder vi hernede ved Vejlev. Det første, vi skal bruge, er selvfølgelig et rør, og der har jeg bare taget sådan et 1,8 mm rør her. Fordi det er fremragende, og det passer rigtig, rigtig godt til det her. Det skulle jeg jo egentlig have smeltet i bagenden, men jeg har ikke lige nogen lighter. Fordi sådan er det jo nogle gange, når man er afsted. Så det skal I bare forestille jer, at vi lige gør. Og så skal vi ellers bare i gang med at have bundet her. Så jeg tager simpelthen lige at lave noget bindetråd her. Det er noget kevlar, det er noget GSP det her, så det er lige lidt glat. Og nu sidder jeg jo bare på sådan en bænk her midt i naturen, så den er måske lidt ustabil. Ja, men det skal nok gå allesammen. Sådan der. Så klipper vi af. Sådan. Så skal jeg have lavet en krop på den her. Og det skal jeg have lavet af noget tinsel. Og det havde jeg noget af med, synes jeg da bestemt, jeg havde fået med. Det var lige her. Der kan man bruge både noget flatbread. Det her er Vebus flatbread i pearl. Den synes jeg sådan set er rigtig fin, fordi den giver lige en lille smule mere volumen. Ellers kan man også bare bruge sådan noget opal. Noget ligesom det her. Det ser også rigtig, rigtig fint ud. Men jeg kan godt lide den her. Så den binder vi noget ind af her. Og så skal vi jo have målt kroppen, fordi det er vigtigt med de her fluer her, at de er, hvad skal man sige, at der er, der skal man ikke lave vingen ret meget længere end selve kroppen på fluen. Så den er ikke ordentligt fast, det gør den nu. Fordi hvis man gør det, så har vi balladen i forhold til, at nogle havørreder, de er simpelthen de er forsigtige, de går bare napper helt ud i spidsen af vingen. Så derfor er det vigtigt, at når man laver dem her, så skal man have en krop, der er lige så lang som vingen. Man kan eventuelt lade være at lave kroppen helt, og så bare have et stykke rør, der stikker ud. Men jeg vil gerne have krop hele vejen. Så tørner jeg min flatbread her, så jeg får sådan en helt pearl-krop. Det fungerer rigtig godt til den flue her. Sådan. Perfekt. Så binder vi den her ned, fordi forkroppen, den skal vi have lavet, eller den forreste del af kroppen, den skal vi have lavet af noget dubbing, for at give den noget mere volumen, sådan så den skubber noget mere vand, og matcher noget bedre til, jeg har faktisk en af dem her. Jeg må se, hvordan den ser ud. Den er ikke helt færdig, den her, den skal lige klippes af, og så skal den smeltes ud i hovedet også. Men det her, det er nok den, jeg skulle fiske med i aften, tror jeg faktisk. Jeg havde sgu en, så må jeg bare lige. Så har jeg to. Det er nok også godt nok at have to. Men her kan I se den færdig. Så. Vi har bundet nogle gummiben ind, og eftersom resten af den flue her kommer til at være lidt sådan et orange tema, så tager jeg nogle orange gummiben. Jeg tager sådan nogle bart nogle her. Dem her, de er sorte på den ene side og grønne på den anden side. Det kommer så ikke så nøje. Bare det er gummiben. Og man kan sige, at det her er jo natflue, så altså præcis hvad farve den her har, er heller ikke det mest centrale i hele universet. Den har fisket rigtig godt for mig i både orange og chartreuse og lilla og alle mulige forskellige farver. Binder min gummiben ind, og så holder jeg dem lige frem her, og så lægger jeg lige noget bindetråd henover, så binder jeg dem lige fast lidt op ad røret her. Sådan så de er, hvad skal man sige, er vejen i forhold til at få lavet min dubbingkrop om lidt. Og de skal stikke ud på siden dem her. Sådan der. Perfekt. Sådan. Så kan jeg godt lide at lave en lille vinge nu. Marble Fox. Så jeg laver først en enkelt lille vinge her, som ikke skal være så lang. Og som egentlig bare skal støtte den store hovedvinge, den større hovedvinge, som kommer på om lidt. Hvis man laver den her MB-diskflue i helt lille, så behøver man måske ikke have helt så meget undervinge, som hvis vi laver den her. Den her lidt større en, fordi den her er til Vejle. Som sagt, det er der, jeg skal fiske i aften jo. Så derfor så er den lidt større, end jeg for eksempel bruger den i Lærkenfeldt eller Villestrup eller hvor nu måtte være. Så kigger jeg lige, der er måske lige kraftig nok, den vinge der. Så jeg plukker lige en lille smule hårene ud. Sådan der. Og som sagt, så må den her vinge her, den skal helst ikke være længere end kroppen.
For hvis den er det, så er der en tendens til, at havren lige bare går og piller og napper. Så bare sådan en lille en her. En lille sød, forsigtig en. Klipper vi lidt af. Så skal vi til at have vores dubbing. Kunne man lave en lykke, men nu sidder vi herude ved åen, og det skal gå lidt hurtigere og sådan noget. Så jeg tager bare lige noget dubbing her. Det her det er en, sådan en med masse fluserende fibre fra spawn i. Men alt muligt forskelligt. Kunne bruge saltwater, SLF eller ja, alt muligt forskelligt. Bare det er orange. Og så må det gerne være fluorescerende. Ja. Så tager vi lige noget. Der er også lidt glimmer i det. Det går nok alt sammen. Det er super fint. Jeg hører, jeg skal have smurt min trådholder. Sådan der. Du kan se, så skal den her, den skal være lidt kraftigere. Den bliver noget kraftigere end selve, hvad skal man sige, bagkroppen, der der sådan set er ret flad og lige til. Sådan der. Det er super det der. Så trækker jeg lige de to gummiben derude på siden. Sådan. Så skal vi have bundet vores vinge ned. Og der tager jeg bare det samme stykke Marble Fox, som jeg havde før. Men nu skal vi selvfølgelig have en lidt større, lidt kraftigere vinge, fordi det her det er den vinge, der gælder. Så jeg finder et stykke hår her, der ser ud til at passe. Klipper det af. Den er lidt for kraftig, den her. Der er lidt for meget ond uld, så det piller jeg lige lidt af. Og så skal den være jo samme længde som kroppen her. Og så binder jeg den lige godt og grundigt ned der. Det er fint. Det er perfekt. Så tager jeg lige det her og snører sådan rundt. Jeg skulle have haft en bedre saks, men jeg kan fornemme på det hele. Ej, det går måske. Jeg så først, da jeg kom herud, at den her, det er sådan en tungstensaks, som klipper helt fantastisk. Men problemet med den her er, at jeg har haft tabt den på et gulv. Så noget af spidsen er det så her kommet til at blive klippet af. Sådan der. Så er faktisk godt have en lille smule mere vinge. En lille smule mere. Eller hvad? Jeg har jo en lille bitte smule mere. En lille smule mere, sådan der. Sådan der, det er fint. Og så klipper vi det helt ind ved, selvfølgelig. Sådan. Nu sad det selvfølgelig ikke fast, inden jeg klippede det af. Det er ikke klart, jeg kommer til at klippe det af forkert. Så vi er nødt til at tage... Åh nej, sådan der. Så vi er nødt til at tage en ny. Ja, ja. Sådan er det jo. Men det skal jo være helt rigtigt. Den her skal jo fange havet lige om lidt. Om et par timer i hvert fald. Håber jeg. Det ville være dejligt. Det er så fedt at se de her havet komme og tage de her bulefluer. Fordi den her, den kommer til at bule. Det ser simpelthen så fedt ud, når de kommer jo sådan en bølge der efter fluen. Og så skvulp, siger det, og så er der nap. Det er dejligt. Det kan noget i sådan en sommernat. Sådan der. Som sagt, så kan man også lave den her i mange forskellige størrelser. Det her er en af de lidt større, jeg binder. Men jeg har også nogle, der faktisk er, hvad skal man sige, betydeligt mindre end det her. Om lidt, så skal vi også lige have krasset noget af dubbingen ud her. Men det gør vi lige til sidst. Sådan der. Den er faktisk rigtig fint nu. Så skal vi have brugt fronthackle. Og der kan jeg enormt godt lide de her American Black Lace. Prøv lige se, hvor flot sådan en her den er. Den er. Altså, det er virkelig, virkelig nogle flotte fjer. Og så ser de bare monster fede ud på fluerne. Dem har jeg i en bunke forskellige farver, dem her. Og
Og det er desværre ikke altid helt lige nemt at skaffe dem. Jeg har noget af det nu her på lager, så ja. Nej, det kan godt gå. Nej, den er måske lige lille nok. Det er jo en relativt stor flue. Jeg tager lige en lidt større fjer her. Den der var flot. Prøv lige at se. Prøv at se, det ser simpelthen så fedt ud på fluerne. Black Laced. Nå. Den binder ind her. Helt her samme sted som... som hvad det hedder, jeg havde bundet vinger og alt det andet med. Så tager jeg simpelthen, og så holder jeg hele herligheden tilbage her. Og så tørner jeg mit hakkel foran. Sådan så jeg får gummiben og hoved og alle sådan nogle ting til at vende bagud. Så binder jeg den ned med en lille bitte tørn her. Så lige lidt flere tørn, og så klipper jeg af, og så er det lige, når det er bare 10.000 millioner det her. Sådan der. Ha! Det ser så fedt ud med det der Black Laced. Så skal jeg lige finde afslutningen, som jo er de her. Det var en ordentlig lastbil, der kom der. Jeg skal lige finde afslutningen, som jo er en af de her MV-disk. Så jeg tager lige og laver en whip finish. Der. Klipper af. Tager jeg lidt tabagab. Det er en eller anden, på en eller anden måde lykkedes mig at have den her med hele vejen i bilen uden at vælte. Det kan ellers godt være lidt noget bøvl. Sådan der. Så tager jeg min MV-disk. Den passer sjovt nok lige på. Sætter jeg den på og skubber ind over. Og så skal jeg lige have klippet gummibenene til, for de skal ikke være helt så lange mere. Jeg kan godt lide det bagerste af det længste. Prøv lige så der. Og så tager jeg min duvingnål. Det er sat med en fed flue det her. Krænger jeg lige lidt dubbing ud her på undersiden, sådan så det også bliver sådan lidt fluffet op og sådan lidt. Og så har man simpelthen, hvad skal man sige, den fuldstændig perfekte buleflue her. Klar og parat til start. Til om en time eller to, når vandet lige er blevet, når det hele lige er blevet perfekt i ude i ådalen i forhold til... i forhold til lys og sådan nogle ting, for der er stadig lidt meget lys. Så der var den. Den helt rigtige natflue til lige nu. En MV-disk i orange med gummiben og så de her eventyrligt smukke Black Laced, her, som bare ser så mega, mega fedt ud på fluen og ude i vandet. Det var det. Knæk og bræk. Skynd dig at komme afsted. Der er bunker og havørreder at fange. Lige nu. Lige præcis lige nu.